Fortsæt, Kim Poulsen. Det er godt. Og så Zidane. Så er der tælling over marokkaneren Shahi Bedin. Igen en forrygende serie fra Kim Poulsen. 6, 7, 8. Og han kommer ikke op. Nej. Det er slut. Han er væk. Og nøjagtig som den seneste kamp, hvor han røg ud i anden omgang, så ryger han altså også ud før tid her. Marokkaneren, som altså bliver betragtet som franskmand, fordi han har fransk pas. Og Kim Poulsen er selvfølgelig ekstra tilfreds. Han har tabt til to franskmænd, da han var amatør, og nu slår han altså en her i parken. Men jeg synes, at det er en god forlængelse af det, han viste i Herning sidste gang. Absolut. Han er mere afslappet fra start af. Jeg bliver altid lidt nervøs, når de gør det, altså, hvor de bare helt afslappet fra start af, fordi sådan måske de har glemt lidt af fortiden, men han vokser fantastisk flot. Og når det ser nemt ud, så er det svært. Så det er gode takter, det. Der kommer mere fra den side af det, tror jeg. Ja, men vi kan nemlig altid snakke om, at det er et skridt videre, men skridt videre mod hvad? Ja, det kan du ikke sige. Man kan jo ikke sætte tid på, hvornår en bokser er klar til en titelkamp. Det er kun tiden, der vil vise det.